den bare optage lyden, eller? Den skal bare optage lyden, ja. Så bare roligt, det bliver hemmeligt. Der er ikke nogen, der ser dig. Der er ikke nogen, der ser dig. Du kan snige dig ud af bygningen bagefter, uden at der er nogen, der ved, du har været der. Hvor er det, du filmer det også, jo? Ja, nej, dog ikke. Ja, vi er her jo fordi, at jeg jo har udgivet min første bog, Autoritetskritikeren. Ikke også der? Ja, og der vil jeg så lige starte med at sige, at jeg vil komme med en kort præsentation af mig selv. Ja, de fleste hen ved jo, at jeg er Leonard, så jeg skal ikke bare sige, at det var det, der var præsentationen. Ja, jeg vil sådan set egentlig bare lige sådan kort gennemgå noget af bogen. Så det bliver sådan en meget kort gennemgang af dele af bogen, de mest centrale dele. Og autoritetskritikken, ja, det siger jo næsten sig selv. Det handler om at kritisere noget, der har med autoritet at gøre. Eller i hvert fald i sin helhed, så er det det, jeg mest angriber i bogen. Det er måske ikke så meget specifikt autoriteter, men mere specifikt autoritære organiseringer, autoritære strukturer. Men det hænger også ofte sammen med dele af, hvad kan man sige, det liv, der har med autoritet at gøre, der magt korrumperer. Men det vil vi komme nærmere ind på. Så lige starter ud med at sige, hvordan er naturen sådan egentlig helt basalt. Så siger vi så, jamen naturen er random, vil jeg jo sige. Naturen er og bliver random. Fordi hvis man kigger nærmere på den, kigger nærmere på junglen, kigger nærmere på menneskets natur, så går det op for en, at der er nogle ting i naturen, som ligesom, hvad kan man sige, hænger sammen, og så er der andre ting, der bare ikke hænger sammen. Lad mig komme med et eksempel. Der er nogen, der for eksempel siger, jamen er der en mening i det her med en kænguru? Ja, en kænguru, ja. Altså der er en mening i, at den har sådan en lomme her på maven. Og hvad er meningen med det? Ja, meningen er, at der skal kunne sidde en unge deri. Og så vil du så sige, hvad er så meningen i, at andre dyr ikke skal have sådan en pung til det? Ja, det er der ingen mening i. Det vil sige, så at nogle gange, så er der mening i tingene, når man kigger på naturen, og andre gange, så er der nogle ting, der simpelthen bare ikke giver mening i naturen. Og det vil jeg lige prøve at udpensle en lille smule her. I naturen er random. Hvis vi kigger lidt på junglen, så er det en meget alsidig natur, vi har med at gøre. Lige præcis. Det er kloge ord, der kommer dernede fra, ikke? Det er det da. Ja, den er alsidig, fordi hvis vi ser sådan, at hvis man spørger, hvad er jungleloven, så vil folk normalt sige, jamen det er den stærkeste, der overlever. Det er den stærkeste, der har ret, på bekostning af den, der er mindre stærk. Men det er jo kun én lov ud af de mange forskellige love, som er inkluderet i junglen. Og det er der, at vi går hen og siger, at naturen er random, fordi der findes simpelthen så mange forskellige love inden for dyre- og plantearter og menneskearter, også i det hele taget, som man kun kan sige, at til tider så er det modsatrettet. Til tider er det modsatrettet love. Vi kan se, der findes patriarki og matriarki inden for dyreriget. Der findes veganere og kødædere. Der findes fredelige aggressive dyr. Der findes hetero- og biseksuelle arter. Der findes transvestitter. Der findes sociale og antisociale dyrearter repræsenteret i dyreriget. Og det er, hvis vi så prøver at kigge på sådan noget som for eksempel den argentinske hornfrø. Jeg har haft den fornøjelse af, at jeg har haft en hornfrø på et tidspunkt. Meget, meget aggressivt væsen. Det er sådan noget, hvis man lige skal sætte hånden ned til den. Sætter lige hånden ned til den der, sådan så. Så kommer der nogle rigtig grumme øjne der, ikke også? Det er ikke godt, det er ikke godt, det er det ikke, nej. Lige om lidt, så går den i gang med at bide mig eller et eller andet. Hvis jeg så stikker hånden ind til min gabor, så er det sådan lidt mere sådan, skal jeg løbe min vej nu? Ikke også? Altså det er sådan lidt, hvad kan man sige, forskellige former for temperament, vi har med at gøre i naturen. Det vil sige, at argentinsk hornfrø er antisociale. De mødes kun, og udelukkende kun, for at parre sig. Hvis det er, at man sætter to Pac-Man-flokke sammen, argentinske hornfrøer der,
som også hedder Pac-Man Frogs, så vil den ene blive føde for den anden, før eller siden. Men så kan vi så se på geckoarterne. Der kan vi så se sådan noget som leopardgeckoer. De er faktisk meget sociale af natur, men de er også sådan lidt individuelle i den forstand, at de vil gerne kunne trække sig lidt tilbage også. Derfor så er det meget godt, at hvis man har et terræn med leopardgeckoer, at det er sådan, at der er nogle huler til dem, så de sådan ved at se, at de kan trække sig lidt, ikke? Hvorimod at der er måske andre geckoarter, som ikke har behov for at trække sig, og som kun udelukkende er sociale, ikke? Så igen, der kan man se, at der er de her sådan forskellige indretninger i naturen, at man er meget forskellige dyrearterne imellem, og også i de forskellige racer. Ja, så vil jeg se sådan noget som løver. Løvearten, den domineres af en han. Hyænearten, ja, hyæner domineres af hunderne. Så har vi koalabjørnen. Ja, hvad er der med koalabjørnen? Den er egentlig som udgangspunkt meget fredelig. Bortset fra, at den selvfølgelig godt kan blive aggressiv og har nogle gigantiske klør, hvis der er nogen, der kommer for tæt på. Men ellers er den som udgangspunkt meget fredelig, og den spiser eukalyptusbladet, ikke? Altså det er jo ikke noget bestialsk, altså den er ikke kødet, eller hvad, ligesom jeg er, for eksempel. Den er mere civiliseret, end jeg er, ikke også? Og så ja, hvad kan vi så ellers sige? Så vil jeg sige sådan noget som bonoboaber. Der findes der biseksuelle aktiviteter også, hvor måske andre dyrearter, eller de fleste andre dyrearter, der er det mest heteroseksuelle aktivitet, der er. Så det er igen meget forskelligt. Og ja, diverse fiskearter. Der findes sågar fiskearter, der kan skifte køn. Så det der med, at når man siger for eksempel at noget med at være transvestit, det er ikke naturligt, så kan man sige, vi kan gøre det som mennesker i kraft af, at vi har redskaberne til det. Vi har en hjerne, som er sådan lidt unik på den måde, at vi kan tænke os frem til nogle ting, vi kan opfinde ting, der gør det muligt, at der er nogen, der for eksempel kan blive transseksuelle. Men inden for hvad hedder det nu, dyreriget, der findes der reelt faktisk set det her sådan, med, at man kan skifte køn blandt visse fiskearter. Så det jeg egentlig vil sige med det er igen det her sådan, med naturen er random. Der er ikke den her sådan, der er ikke en eller anden alt overskyggende linje, der hedder, at det er den stærkeste, der overlever, eller at alle dyrearter er aggressive, eller at man kan sige, at menneskearten skulle være særlig aggressiv. Fordi det synes jeg ikke, at menneskearten er. Og altså man kan sige, hvis det er, at der er nogle aggressive ting med menneskearten, så er det fordi, at det er betinget af det sociale, at det er noget, der er kulturelt fremmed. Hvis vi kigger sådan noget som gensidig hjælp i naturen, det er for lige at holde fast i det her med at have et opgør med survival of the fittest. Så kan man sige, at dyreriget udelukkende brutalt, er det kun de stærkeste, der overlever. Nej, altså vi har sådan nogle eksempler. Nu det, som jeg sådan ved mest om i forhold til det her, det er myrer og vampyrflagermuse. Men der findes også andre dyrearter, der hjælper hinanden. Så når to myrer, der selvfølgelig hører til samme rede, at de mødes, og den ene er sulten, så gylper den anden og mad op til den, der ligesom beder om at få mad. Og hvis den, der får at vide, at den skal gylpe mad op, som har maven fyldt, og den ikke gør det, hvis der skulle være få tilfælde, hvor den gør det, så vil den blive udstødt og blive behandlet som en fjende af sit eget samfund. Så det er i høj grad sådan, at inden for myreriget, der er der en omfordeling, også til dem, som er, hvad skal vi kalde dem, jeg kan ikke lige udtrykke, men det, som man normalt kalder de svage, ikke også der? Og sådan er det også med vampyrflagermus. Hvis der er nogen, der ikke har noget familiært tilhørsforhold, og de for eksempel har været uheldige på nattens jagt, jamen så dem med fyldte maver, de gylper lige noget blod op til de andre der mangler føde. Så det er ikke kun den stærkeste, der overlever i naturen. Det kan vi også se, når vi kigger på menneskestammer.
der kan vi se sådan noget som, at der eksisterede meget sociale stammer i urtiden, eller urhistorien, eller hvad man nu skal sige. Jeg ved ikke lige, hvor langt tilbage vi er. Jeg er ikke antropolog. Men der kan man se, at der har været sådan meget fælles på den måde, at jagt- og fiskeredskaberne, de har været fælles. Det har været fælles, men det har været fælles, at man har gået på jagt, og alle har haft noget, at de kunne lave. Venskabsfølelse er kendt blandt urfolket. De svage bliver i reglen hjulpet, når de skal på jagt og sådan noget der. Altså hvis der er et eller andet, så bliver de hjulpet, og de syge, de plejes også omhyggeligt. Ja, det er sådan, det har set meget ud i urtiden, hvorimod at der er mange, der tror, at vi kun har været sådan nogle brutale stammer, at det har været sådan noget med, at vi har slået de gamle ihjel, og nu slår vi de syge ihjel, eller survival of the fittest i det hele taget internt i stammen, har ikke kunne fungere. Det kan kun fungere på den måde, at det er socialt. Det er det eneste bæredygtige, der er. Altså en brutal stamme, som der har selvfølgelig været lidt forskel, selvom det har været meget ensartet, så har der selvfølgelig været forskel på stammer og sådan noget. Nogle har måske været mere krigeriske end andre og sådan noget. Men så vil jeg så for eksempel sige, hvis vi skulle sætte det op for de stammer, som der ligesom er mere brutalt anlagte og mere autoritære, og hvis vi skal sætte det op over for dem, som er sådan lidt mere sociale og inkluderende, så vil sige, at de brutale stammer faktisk repræsenterer et svagt fællesskab. Der er mange, der vil sige, at en stamme, der udstøder sine svageste og slår ældre ihjel, eller hvad man nu ellers kan finde på, bestialske historier om urmennesket, så vil man sige, at det er et stærkt fællesskab, ikke? Det er der mange, der vil sige. Men det er sådan, det ser ud på overfladen. At det er sådan, det stærke, der ligesom hersker her. Men det er jo et svagt fællesskab, fordi det er ikke stærkt nok til at rumme sin egen. Det er tolerancen, det er inklusion, som der har ført menneskeheden fremad. Det er det, som ligesom, hvad kan man sige, får det hele til at hænge sammen. Så de her sådan, autoritære stammer, der også må have eksisteret nogle af, det er og bliver en falliterklæring. Survival of the fittest, siger man. Ja, i nogle dele af naturen er det sådan, men i sin helhed så skal det udvandes lidt. Ja, så skal vi så også videre til at snakke omkring menneskets natur i forhold til, hvad vi egentlig er for nogle særprægede væsener. Jeg vil sige, det der er kendetegnet med menneskearten, det er selvfølgelig mange ting i forhold til andre dyrearter, men det som der sådan er en af de ting, som der sådan slår virkelig igennem, det er, at vi er en art, der særligt formes af miljø og de sociale strukturer af samfundet. Det er det, fordi at vi er så komplekst sammensat, og vi har en helt anden form for bevidsthed. Så vil jeg så sige, vi er jo også biologiske væsener, vi er også styret af vores gener og sådan noget, men ja, vi er biologiske væsener i kraft af, at vi jo er mennesker, i kraft af, at vi er væsener på den her sådan, jord her. Men det jeg mener, det er sådan set egentlig, at hvis vi kigger på sådan noget som, at børn, de må oplæres i faren ved ild, hvorimod dyr, de flygter fra det sådan direkte per instinkt. Det er fordi, at vi er blevet lidt mere instinktløse med tiden, hvis man skal sige det sådan. Vi har sgu ikke så mange instinkter, som vi har haft. Og jo færre instinkter en art er i besiddelse af, som det siges i marxistisk psykologi, jo mere alsidig er den adfærd, den kan udvikle. Og jeg kunne sige, at menneskeheden, vi er meget forskellige, ikke også der? Tag lige et kig på Kina, og så tag et kig på USA, og så kig på kulturerne. Det er meget forskelligt. I Kina der er vi meget, meget kollektivistiske. I USA er vi meget, meget sådan individualistiske. Det er selvfølgelig lidt firkantet skåret op, men det er jo sådan, det er. Med de værdier, der nu engang er, som repræsenterer det pågældende samfund, det er det, som det enkelte individ er influeret meget af i høj grad. Hvis jeg nu for eksempel spurgte jer, hvis jeg sagde, hvad vil I helst have?
Vil I helst have en diktaturstat, eller vil I helst have det samfund, vi har nu? Så vil de fleste af jer jo nok sige, at I nok vil have det, vi har nu. Men hvis man nu er opvokset i et strengt diktatur, og man så får præsentation for demokrati og diktatur, så er der mange flere, der vil vælge diktatur, fordi det er de vant til. De er simpelthen vant til, de føler sig trygge ved ikke at have noget ansvar. De giver dem også arbejde. De giver dem også arbejde nogle gange, ikke også der? Giver dem lige lidt arbejde, ikke også der? Og så må de ellers behandle dem sådan, som det ellers skal være, ikke også der? Og hvis der står en eller anden person, hvis nu siger, at det her har været i Nordkorea, så kunne det være, at jeg var kommet fra staten og skulle fortælle noget om et eller andet. Så kan det være, at der stod en eller anden maskingevær derovre, og så spurgte jeg, hvad vil I helst have? Vil I helst have Nordkoreas styre, eller vil I have? Så tror jeg nok, de fleste de vil række hånden op og sige, at vi vil have Nordkoreas styre, også selvom de ikke vil have det, ikke også der? Altså, det er sgu lidt svært at lave sociale eksperimenter, ikke også der? På sådan et lavt plan. Ja. Yeah. Og der kan ikke have sådan nogen tvivl om, at vi lever i et konkurrencesamfund. Er der nogen, der er i tvivl om det? Nej. Konkurrencesamfund, det er vi. Om man så kan lide det eller ej. Og i hvilken grad eventuelt. Men man vil i hvert fald sige, at vi lever i et konkurrencesamfund. Vi lever i den kapitalistiske tidsalder. Og den er baseret specielt særdeles i høj grad på konkurrence. Det er det her sådan, med den stærkeste virksomhed overlever, og den stærkeste medarbejder overlever. Og sådan kører det hele tiden, når man bliver spillet ud mod hinanden på alle mulige måder. Det er rigtig godt. Menneskets natur, ja, vi er jo ikke bare sådan et eller andet bip. Vi er jo ikke sådan nogen, som der bare er formet, uden at vi sådan har vores eget liv. Altså vi har vores eget liv, det er der ingen tvivl om, vel der. Altså på den måde, vi er både som mennesker sociale og individualistiske af natur. Vi er lige så forskellige, som vi er ens. Og vi ønsker også at pleje vores egne interesser, selvom vi også ønsker at være sociale. Så vil jeg så sige, hvad er det så for en form for individualisme, vi snakker om? Det er det, der er spørgsmålet. Fordi der er jo så nogen, der vil sige, hej med dig. Du kommer lige til mit store egotrip, hvor jeg skal til at snakke om egoisme. Så det var heldigt. Hvad for en type individualisme? Ja, der findes noget, der hedder egeninteresse, og så findes der noget, der hedder yderligere egoisme. Og egoisme, det ved de fleste vist godt, hvad er. Men skal vi ikke bare lige sige, en definition på egoisme, det er, at når et individ plejer sine egne interesser på bekostning af andre, det vil sige uden hensyntagen. Nu har jeg lige lyst til at spise alle kagerne herinde i rummet, og I må i øvrigt ikke smage. Jeg sagde til dig, at du ikke må smage. Nej. Det er egoisme. Det er på bekostning af, at jeg tager alle kagerne bare sådan her. Men hvis jeg nu tager en kage, så er det ikke på bekostning af nogle af de andre, fordi der er jo kage nok til alle, ikke? Så er det bare at pleje min egen interesse ud af det. Hvis jeg nu børster tænder for eksempel. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men der er en eller anden filosof, han står i min bog. Jeg tror, det er Rachels. Jeg må ikke lige hænge mig op på det. Han skelner mellem det her sådan, med egeninteressen og egoismen. Han siger, at tandbørstning, det er jo for eksempel noget at børste vores spidser, fordi at vi vil pleje vores egne interesser, vi vil pleje vores tænder, ikke? Det er jo en del af egen interesse. Men det vil være bizarrt og absurd at kalde det egoistisk, ikke også? Jeg børster tænder er ikke bare mega egoistisk. Nej, det tror jeg ikke på, at man kan sige på den måde. Så der kan man sige, at man kan godt pleje sin egen interesse, uden at være egoist. Og så kan man så snakke omkring det her sådan med, at egoisme, ja, er det en del af menneskets natur? Måske. Måske i en lille grad, ikke også der? Måske en lille grad af egoisme har vi, måske har vi ikke. Men det der sådan, der ligesom er pointen i det, det er, at vi faktisk ikke udpræget egoistiske. Den egoisme, vi ser i dag i vores samfund og generelt verden over, den er og bliver et produkt af samfundet. Det er og bliver det her sådan, med kapitalisme. Mig. Så man kan jo egentlig sådan konkludere lidt, at vi kan få et samfund,
måske med mindre egoisme, men stadigvæk, hvor individet har plads til at også skulle være der og pleje sin egen interesse. Egoisme er jo et emne, der er til debat blandt anarkister også, så det er ikke sådan et entydigt svar, jeg har på det her i forhold til autoritetskritikken. Ja, menneskets natur. Der er nogle kedelige tendenser ved menneskeheden også. Vi er jo ikke bare sådan nogle søde små væsener, som formes af miljø og sådan noget, og som altid er venligsindet. Der er også det her, der hedder magt korrumperer. Mennesket kan ikke tåle for meget magt. For meget magt korrumperer, det er skadeligt. Det viser alt, hvad jeg lige vil sige. Hvis vi tager sådan noget som logikken. Lad os tage logikken først. Så kan vi kigge på sådan noget som anarkistisk pædagogik. Jamen, børn de har ikke godt af autoritær opdragelse, det viser undersøgelser. Autoritær opdragelse, det er og bliver skadeligt for individet. Og så vil jeg sige, hvorfor det? Jamen, frihed i opdragelsen er vigtigt. Autoritet er ikke noget, man vokser ind i. Det er noget, man vokser fra for at blive et selvstændigt voksen individ. Og så er det jo nødvendigt med en opdragelse, hvor man kan sige, at der er en kombination af autoritet og frihed i opdragelsen, med den sigtelse, at man skal opnå den maksimale frihed senere, når man bliver voksen. I stedet for, at man går en modsatte vej og sådan ligesom ødelægger et menneske med autoritær opdragelse. Ja, magt korrumperer. Det viser undersøgelser fra en lang række universiteter. Et universitet i Canada for eksempel. Magt ændrer hjernens arbejdsprocesser. Gennemsnitligt set bliver man mindre venlig, hvis man får mere magt som autoritet. Man får også sværere ved at relatere til sine medmennesker. Det viser studier også ifølge National Public Radio. Det bekræftes yderligere af Andy J. Japp, som, ja, det kommer så også fra et universitet, eller en skole et eller andet sted i verden. Og ja, hvis vi kigger på sådan noget som i 2010, der udførte hollandske og amerikanske forskere på Københavns Universitet en række studier om sammenhængen mellem magt og amoralsk adfærd. Og der konkluderede man faktisk, at 99% af alle individer har en tendens til at kunne blive korrumperet, når de får magt. Nogle mere end andre, ikke også, det er klart, men ikke desto mindre, så kan man i hvert fald sige, at det ser rimelig sort ud, når det kommer til magt og mennesker. Og det er fordi de her sådan, undersøgelser, som jeg har med i bogen, de baserer sig egentlig på en lang række af eksperimenter, mere end på historien. Og ja, det er oppe i tiden. Det er oppe i tiden nu, at man forsker i magt og hierarkier og autoritet, og det her med, om magt egentlig korrumperer. Det er noget nyt, men det er jo en gammel kendt sag, hvad historien siger om magt. Historien, den har godt nok, hvad kan man sige, det anti-autoritære blod på sin side, ikke? Fordi hvis vi kigger på sådan noget som, hvordan har de fleste samfund set ud i menneskets historie? Konger og kejser og godsejere og slavepisker, og jeg skal komme efter jer. Alle ved det jo godt. Alle ved jo godt, at rigtig mange konger har været fuldstændig, for at sige det, livet sindssyge. Ikke også der? Alle ved jo godt, at der har været slaver i en lang række af samfund. Alle ved jo godt, at magt korrumperer, hvis man kigger på historien. Ikke? Så udover de her sådan lange række af studier, der er begyndt at blive foretaget af neuropsykologi og socialpsykologi, så er historien altid det, som der bekræfter os i allermest, at magt korrumperer. Hvad siger historien ellers om magt? Jeg vil så sige Karl Marx. Jeg er ikke marxist, men Karl Marx har mange gode pointer og er bredt anerkendt på en lang række områder, selvom at kommunismen ikke er anerkendt, så er Karl Marx jo anerkendt på en lang række universiteter og skoler også for nogle ting, han har sagt. Og jeg gør lidt det samme her.
Jeg drager noget inspiration af Karl Marx på nogle områder, i stedet for at forkaste alt, han har lavet. Han siger, at den herskende klasses moral er den herskende moral i et hvert klassesamfund. Det vil sige sig, at hvis vi nu tager et rigtig firkantet, rigtig klart eksempel, så vil sige, hvis nu vi har et samfund, hvor lederne, eller hvor, hvis vi siger, at alle kapitalister de lige pludselig bliver vildt religiøse, så vil der også blive langt flere individer i befolkningen, der bliver religiøse. Eller hvis det er, at kapitalister for eksempel, hvis vi siger kapitalister igen, dem som der ejer alle de store og mellemstore virksomheder, hvis de er ekstraordinært konkurrence-minded og karriere-minded, så bliver det her noget til, at resten af befolkningen også bliver det. Det siger jo med. Det har historien også vist, at den herskende klasses moral er den herskende moral i hvert klassesamfund. Og så er der noget andet, som historien har vist omkring Marx, jeg var lige at sige Marx, og Marx, han kunne godt lide Marx, så det er sådan en typ som ham, tror jeg lige at sige. Det er, at hvert klassesamfund er brudt sammen på sigt. Der er jo ikke nogen af de her sådan, store klassesamfund, vi har set igennem historien, som der har holdt på sigt. Selv Romeriet, som holdt i en lang række år, og som jo egentlig på sin vis på daværende tidspunkt så ud til at være en umulig ting og nedkæmpe. Måtte jo før eller siden brød sammen. Det brød sammen. Og sådan har det været med alle klassesamfund igennem historien. De er brudt sammen før eller siden. Så Og der lige, du skulle prøve at lukke døren af. det kan godt være, at jeg lige skulle lukke døren af, for så lige spørger mig. Er den låst, eller hvad? Velkommen til. Bare kom ind. Tag noget kage og kaffe. Er det låst døren? Nej. Nå, det var godt. Så skal vi have lidt om Kropotkin. Kropotkin, det er sådan en hyggelig gammel nissefar, ikke også, som der kommer fra Rusland. Han var anarkist, og så var han zoolog, og han var geograf, og han var antropolog, og han var, jeg kan ikke huske, om det var 5 eller 7 uddannelser, han havde, men man kan i hvert fald sige, at det var en elitær ende, ikke også? Autoriteter, der rigeligt af hos Kropotkin, selvom han er anarkist. Hvad siger han omkring staten? Fordi det har jo også noget omkring magt. Noget at gøre med magt. Staten, ja, altså hvis vi kigger på, hvordan at, der ligesom er det her sådan gentagelsesmønster i historien blandt menneskesamfundet. Vi siger sådan noget som, jeg skal lige se, hvordan rækkefølgen er, ikke? Vi starter med stammen, så kommer landsbykommunen, så kommer den frie by, og så kommer den magtfulde stat. Og bagefter, der er der ikke noget, der er der døden. Det er sådan, det er foregået igennem hele historien. Og så når det så er brudt sammen efter, at døden er indtruffen efter statens periode, så starter udviklingen på ny i Syrien, så starter den i Persien, og så kommer det i Palæstina. Og der er det så igen stammen, landsbykommunen, den frie by, den magtfulde stat og døden. Og sådan kører det faktisk generelt i sin helhed i historien. Efter staten, der kommer døden, simpelthen. Og så er det så vist sig, at der dog alligevel i de her gentagelser her, der er der sådan noget udvikling. Og den udvikling, den spotter man meget i de republikanske byer og den frie by, også til dels landsbykommunen. Så meget af den udvikling, den største udvikling, man ligesom kan sige, der har været, den er faktisk ikke foregået i staten. Hvis man kigger på sådan noget som middelalderens frie købstæder. Middelalderens frie købstæder er og bliver mere frie, socialt retfærdige, længere fremme på en lang række områder, f.eks. kunstnerisk. Også i forhold til det her som videnskabelige eksperimenter, selvom de jo ikke på den måde var halv videnskaben dengang, så var de alligevel fremme med meget i forhold til naturfilosofien, i forhold til den stat, der kom bagefter. De monarkistiske stater.
der døde handelen ude, og alt det gik sådan set egentlig bare galt, da den monarkistiske stat kom efter middelalderens frie købstæder. Så staten, der er et eller andet med staten, der gør, at den medfører døden, men jeg vil så lige sige, at det er lidt urimelig antagelse at sådan komme, men nu sagde jeg ud fra et anarkistisk perspektiv, og jeg vil komme nærmere ind på det senere. Hvad er anarkisme? Ja, nu er vi sådan ligesom varmt op til at skulle snakke lidt om det her sådan anarkisme, fordi man kan ikke snakke autoritetskritik uden at snakke anarki. Anarki er jo simpelthen kritikken af autoritet. Så derfor så er vi nødt til at kigge nærmere på anarkismen. Hvad er et anarkistisk samfund? Er det et samfund baseret på kaos, det vil sige alles kamp mod alle? Eller er det et samfund baseret på et totalt frit marked, det vil sige kapitalisme uden stat? Eller er det et samfund baseret på libertær socialisme, det vil sige socialisme uden stat? Det er det, vi vil se nærmere på. Og mange de bliver chokeret, fordi der er sådan en kronologisk rækkefølge. Der er noget, der gør, at jeg kan lige så godt afsløre det lidt med det samme. Det er den nederste. Det er den nederste, der er den rigtige. Men der plejer at være det her sådan hierarki, der gør det omvendt, hvor man plejer at sige, om som udgangspunkt, så tror man, at det er kaos. Og hvis ikke man tror, det er kaos, så tror man i hvert fald, at det er et frit marked. Men der er ikke særlig mange, der tror på det socialisme uden stat. Men det er rent faktisk den, der er den rigtige. Og så skal jeg jo selvfølgelig argumentere for hvorfor, ikke også? Det er jo en god ting at gøre. Ikke? Så vil sige, hvis man kigger på nærmere det her kaos her, så siger anarki, et anarkistisk samfund, er det kaos? Nej, det er det ikke. Fordi alles kamp mod alle, det er jo sådan set egentlig autoritært. Hvorfor? Ja, fordi alles kamp mod alle, det er jo, ender jo med, at det bliver den stærke, der vinder over den svage. Det er ren og skær survival of the fittest, ikke også der? I den forstand, at der er nogen, der nødvendigvis må falde på bekostning af en anden sejr. Det er autoritært. Det kan aldrig nogensinde blive noget, der har med anarki at gøre. Det kan ikke blive noget, der har med kritik af autoritet at gøre. Det kan det ikke. Så vil jeg så sige, jamen, vi er jo vant til, at ordet anarki ligesom er synonym med kaos. Men det er faktisk ikke kun ordet anarki, det gælder. Det gælder faktisk også andre ting, der har været synonym med kaos førhen, som vi ikke længere hvad kan man sige, har synonym med kaos længere. Lad os sige sådan noget som demokrati. Demokratibegrebet har været brugt i forbindelse med kaos. Det har været blevet brugt som synonym med kaos af konger, før at vi fik de her sådan, hvad skal vi kalde dem? Skal vi kalde dem demokratiske stater? Det ved jeg ikke. Op som halvdemokratiske stater, som vi har i dag. Der var det bare sådan, at der så man bare sådan, når man snakkede demokrati, så var det kaos. Det var simpelthen kaos. Det kan ikke lade sig gøre, at folk kan styre det hele. Der skal der én person til, der skal én magt, ikke også? Altså, det er en konge eller en kejser, og sådan er det, ikke? Det kan kun ende med kaos. Og bum, lige pludselig, så bliver det at have en demokratisk overbevisning, det at være demokrat, det bliver til, at man går ind for kaos. Og hvor er vi så i dag? Ja, i dag der har vi jo i hvert fald set, at demokrati, også når man kigger på nogle eksempler i fortiden, der kan man i hvert fald se, at demokrati, det kan da godt lade sig gøre i en eller anden udstrækning. Det kan det da. Så derfor er demokrati ikke længere synonym med kaos. Vi er kommet over på den anden side, hvis vi kan sige det sådan. Vi er blevet klogere. Folk griner ikke længere og tænker kaos, når man siger demokrati. Og det er sådan lidt det samme, som er pointen af anarkismen. Forestil dig så, hvis vi så får anarkiet, jamen så er der ikke længere noget synonym mellem anarki og kaos. Det er sådan set lidt det, der også er pointen. Så vil jeg så sige, igen det her sådan svært anarkistisk samfund, er det et totalt frit marked med kapitalisme uden stat? Nej, det er det heller ikke, som jeg sagde. Ligesom det ikke er kaos, så er det heller ikke et totalt frit marked. Der er en politisk ideologi, der ikke rigtig har, tænkt sig ordentligt om, der hedder anarkistisk kapitalisme. Den opstod omkring 90'erne efter år 2000-skiftet. Den ønsker ophævelse af staten, men den glemmer, at kapitalisme også er et autoritært system. Den kommer for eksempel og siger, at du kan ikke flytte uden for staten, men du kan jo skifte din arbejdsplads, sådan som du vil.
Det synes jeg er sådan lidt, der må vi ligesom prøve at tage den sådan lidt på den her måde. Vi bliver nødt til at se det sådan, jamen, hvis jeg siger til en, der står inden for anarkistisk kapitalisme, at jeg jo sådan set egentlig har valget mellem at blive underlagt diktatur på en arbejdsplads. Nu ved jeg godt, det er lidt overdrevet at kalde det diktatur, men lad os bare lige for simpelhedens skyld, lad os bare kalde det diktatur på en arbejdsplads, hvor jeg ikke har noget medindflydelse, hvor det hele det kun dikteres af chefen oppefra, det hele er topstyret, så kan jeg vælge mellem den virksomhed og blive undertrykt i, eller jeg kan vælge mellem den virksomhed eller den virksomhed. Så vil en, der tilhænger anarkistisk kapitalisme, jo bare sige, jamen du kan jo selv vælge, hvor du vil arbejde henne. Men så simpelt hænger tingene jo ikke sammen, og det kommer jeg også meget mere nærmere ind på en bog. Det jeg bare prøver at sige, det er, at det er jo lidt den samme logik med staten. Så kan man jo bare sige til en, der er tilhænger af anarkistisk kapitalisme, jamen så kan du også bare vælge, hvor du vil bo henne. Vil du flytte til Tyskland, eller vil du bo i Danmark, eller vil du bo i Sverige, eller også. Det er sådan lidt det samme, det gør. Selvom at der selvfølgelig er hvad kan man sige, længere mellem staterne, end der er mellem virksomhederne, når jeg arbejder. Men alligevel, jeg arbejder jo alligevel de her sådan 8 timer om dagen. Jeg gør ikke, men det er det, som man jo gør, ikke også der. Og der har man i hvert fald ikke nogen indflydelse på sit arbejde under anarkistisk kapitalisme. Jeg synes også, at kapitalisme uden stat, det lyder også bare fuldstændig, det lyder faktisk lige netop som kaos. Det er lige netop det. Og det minder også meget omkring kaos, fordi det er det her sådan, konkurrencesamfund. Den er konkurrencemindet. Anarkistisk kapitalisme er konkurrencemindet. Og konkurrencen, ja, der er nogen, der skal vinde på bekostning af andre. Det er igen det der med, at det er på bekostning af andre. Der er nogen, der skal vinde under en konkurrencesystem. Det er jo logik. Det er jo sådan, en konkurrence er. Og i dag er det så en lille elite af kapitalister, der sidder på magten. Så vi er altså tilbage igen med det her med, at det minder faktisk lidt om kaos. Det er autoritært. Det er noget, hvor der er nogen, der skal vinde på bekostning af andre. Det er autoritært. Derfor kan det ikke være anarki. Anarkistisk kapitalisme, ja, den er ikke baseret på et radikalt demokrati, som jeg sagde. Det er manglende indflydelse på arbejdspladsen, det er manglende indflydelse i hvad kan man sige, det politiske liv, det sociale liv i det hele taget. Så der er ikke noget, altså man vil sige, hvis vi siger, et anarkistisk samfund er nødt til at give individet så meget frihed og så meget medindflydelse dermed også som muligt i alle samfundets grene, ikke? Ja, så må vi så lige slå den her sådan, anarkistiske kapitalisme helt i gulvet og så sige, at den rummer ikke sociologi eller noget, der har med sociale forhold at gøre, og den mangler den her sådan, anti-autoritære dybde, som gør sig gældende for den rigtige anarkisme. Altså den ophæver ikke autoritære strukturer ud over staten. Den ophæver ikke kapitalismen, som sagt, men den ophæver heller ikke i sin helhed det her sådan, med fremmedgørelse, stigmatisering som f.eks. racisme og sexisme. Den ophæver ikke kriminalitet eller formindsker det. Den ophæver i det hele taget ikke særlig mange autoritære tendenser. Derfor kan det ikke blive anarkisme. Så kommer vi til det, som de fleste mennesker ikke tror er anarkisme, men som rent faktisk er anarkisme. Det er en filosofisk, politisk bevægelse, der opstod i 1800-tallet, nogenlunde samtidig med marxismen. Og jeg vil lige komme nærmere ind på forskelle og ligheder om lidt. Nu vil sige, at et samfund baseret på libertær, det vil sige total frihed for individet. Libertær socialisme, det vil sige socialisme uden stat. Jamen der kan man sige, at det er egentlig meget godt at have den her sådan, revolutionerende redefinition af anarki til en revolutionerende ideologi. Vi vil revolutionere ordet anarki, eller i hvert fald komme og forsvare det ligesom nogen, der forsvarede demokratiet som sådan en overordnet begreb i sin tid over for konger og sådan noget der. I stedet for at sige, at demokrati var kaos, så siger de, at demokrati er sådan og sådan. Det er det samme med anarkismen. Anarki er ikke kaos, anarki er sådan og sådan, ikke også der? Så derfor så er det et forsvar for ordet anarki. Det er dem, som der tror på, at et anarki kan fungere. Og dem, der tror på, at et anarki kan fungere, ja, de har selvfølgelig en anden opfattelse af, hvad anarki vil medføre, end dem, som ikke tror på, at det kan fungere. Dem, der ikke tror på, at det kan fungere, det er jo klart, så skal det jo nødvendigvis være kaos, ikke også, der på en eller anden måde.
Ja, altså, definitionen af anarki, anarkia betyder fravær af autoritet eller hersker. Det er bare lige for at gentage mig selv, ikke? Og hvad er egentlig den her sådan, anarkistiske bevægelse her for noget? Socialisme uden stat. Hvad er det dens mål er? Det er dens mål, den er jo det, som en anarkisme jo er. En total ophævelse af autoritære systemer og strukturer. Den forudsætter fravær af socialt hierarki og en tilstedeværelse af frihed og frivillighed. Og det er det her sådan, med den totale ophævelse, som den sigter efter, er eksempelvis stigmatisering, finanskrise, kriminalitet, ufrivillig arbejdsløshed, klimakrisen, fremmedgørelse, fattigdom, dyremishandling med videre. Og med meget fokus på anti-autoritær sociologi og psykologi i det hele taget. Føderal socialisme organiseret for neden? Ja, det er det. Så man siger, hvad er socialisme egentlig? Der er nødt til lige at have en definition på socialisme. Så sige, normalt så siger man jo i dag, at socialisme er karakteriseret ved en udbredt omfordeling af goderne. Men i virkeligheden, der bliver jeg nødt til at sige det sådan, at socialismen, den fungerer ikke sådan lige på den måde, det er så simpelt. Det er ikke bare en omfordeling af goderne. Socialismebegrebet er faktisk indbefattet af, at man skal være som siger, arbejdsfikseret meget også. Det her med, at man vil overtage alle store og mellemstore virksomheder. For eksempel alle virksomheder over 50 personer i. Det kunne være et eksempel. Fordi at man vil afskaffe den kapitalistklasse, og man vil indføre mere indflydelse for individet. Måske ikke lige under visse former for marxisme, men det vil anarkismen. Man vil sige, marxismen, den klassiske tolkning af Marx, for der findes forskellige tolkninger, der findes også demokratiske kommunister. Den klassiske tolkning af Marx, eller den, som sådan er mest udbredt, det er den her med, at virksomhederne, de skal være styret af fælles. Alle de store og mellemstore virksomheder skal være styret af fælles. Men det skal så ske anderledes, end det skal i anarkiet. I den autoritære marxisme, der ved vi jo, at det foregår på den måde, at der er en etpartistat, der er en arbejderstat. Og etpartistaten, ja, det er meningen, at den skal varetage arbejderklassens der kan man sige, interesser. Men marxisterne, de overser jo helt det her sådan med, at magt korrumperer. At lige pludselig, når der kommer en diktator, der siger, jeg er tidligere arbejder, jeg skal nok lige gøre det godt for arbejderklassen her, ikke også der. Så ved vi godt, at når han så først sidder der på taburetten der og har hele landet i sin hulehånd, for eksempel Stalin, ikke? Så er jeg hård, jeg brænder måske ikke så meget for arbejderklassen, men lad os bare hoppe lidt med på den og sige, at det hele det handler om, at vi alle skal være lige og sådan noget der, så skal jeg bare lige have mit slot. Ikke også der? Jeg skal lige have sådan et eller andet kæmpe stort slot, jeg kan bo i, ikke også der? De andre, de kan bo i overhuler imens, ikke også der? Det er sådan en lidt anden måde at have lighed på. Så det er jo fordi magt korrumperer, ikke? Han mister simpelthen sin interesse for at gøre det bedre for arbejderklassen. Så man så sige, jamen, hvordan kan man så ellers organisere sådan en socialisme? Hvordan kan man ellers gøre alle store og mellemstore virksomheder fælles for at omfordele goderne? Ja, det kan man jo gøre fra nede som anarkisme. Hvis jeg nu skal være lidt tricky, så vil jeg sige, hvis I tager Karl Marx og vender ham lidt på hovedet, så har jeg anarkismen. Det skal forstås på den måde, at man er nødt til at se det sådan, at i stedet for at al magten kommer fra oven, at staten skal styre alle store og mellemstore virksomheder igennem et diktatur, topstyre op fra der, så skal de faktisk styres fra neden og uden en stat. Det kan fx være, at det er en masse lokale enheder, der slår sig sammen, hvor der er de lokale enheder, der er der direkte demokrati, sådan at folk, der deltager i de her sådan, lokale enheder, de her mikrokommuner, som jeg vil kalde dem for, de har direkte indflydelse på produktionen. Alle de store og mellemstore virksomheder bliver opdelt i forskellige lokale distrikter for eksempel. Altså ikke sådan, at man splitter dem med at ikke gøre dem til én virksomhed, men i
i forskellige lokale distrikter, men at det er forskellige afdelinger af en virksomhed for eksempel. Og så skal de kunne vælge simpelthen og samarbejde med hinanden løst om nogle, hvad kan man sige, løse kontrakter, skal vi kalde det sådan, og hvor der er nogen, der kan vælge at melde sig ud eller ej. Lad os sige, at der kommer en anarkistisk revolution i morgen. Hvor kunne det være dejligt, det var. Lad os sige, at det kommer i morgen. Så kommer der en anarkistisk revolution. Vupti, så er det helt organiseret anarkistisk. Hvad skal vi så sige? Så vil jeg have sådan et eksempel som sygesikring. Lad os sige, at vi vil bruge de store og mellemstore virksomheders penge, eller nogle af pengene på, at vi vil have offentlig sygesikring. Nu ved jeg godt, at vi har det igennem staten i dag, men nu skal vi prøve at lege med på tanken om, at der ikke er nogen stat. Så kan det være, at måske 50 ud af 60 af de her sådan, lokale enheder gerne vil være med på sådan en sygeforsikring. Og så de resterende 10, ja, de får måske så bare udbetalt nogle penge. Så kan de så for eksempel udbetale, så kan de lave noget anden form for velfærdssikring for eksempel i deres lokalområde. Og så kan det være, at der måske er nogle enkelte individer, der slet ikke vil være med i nogle af de her sådan, aftaler her. Så kan det være, at de kan få lidt penge udbetalt i stedet for de penge, der vil være blevet brugt til pågældende sygesikring. Det er sådan, det kører. Det vil jeg gerne uddybe nærmere, det her skal jeg lige hilse at sige, hvis der er nogen, der har spørgsmål til det her senere. Det vil jeg gerne uddybe nærmere, men jeg kunne tale meget lang tid om anarkisme, hvis det var det. Så lige slutte af med i forhold til det her sådan med anarkismen som en libertær socialisme. Anarkister er for det meste dialektikere. Det er ikke alle anarkister, der er dialektikere, men de fleste anarkister bliver dialektikere. Og et eksempel på dialektik, jeg vil sige, hvad er dialektik? Ja, altså man kan kategorisere dialektik, det er sådan lidt forskelligt, hvordan folk de definerer det, men som regel så er man enig om, at dialektik det er, når to modsætninger mødes, kæmper, og alligevel går op i en højere enhed, hvor de faktisk også bekræfter hinanden, i stedet for kun at kæmpe. De danner nyt på et højere stadie. Lad os tage sådan et eksempel på dialektikken mellem individualisme og kollektivisme, fordi de fleste anarkister er både individualister og kollektivister samtidig. Direkte demokrati. Direkte demokrati er faktisk et godt eksempel på dialektik mellem individualisme og kollektivisme. Hvis vi indfører direkte demokrati, så er det både mere kollektivistisk. Hvorfor? Det er mere socialt, fordi at hele befolkningen bliver inkluderet. Det er ikke kun en lille elite, der gør det. Det er hele befolkningen. Det er jo meget socialt, det er meget kollektivistisk. Men er det også meget individualistisk? Ja, det er det. Det enkelte individ får mere ret til at være med til at bestemme nogle ting, får medbestemmelsesret i en lang række ting, kan være med selv til at træffe politiske afgørelser. Det er sådan, hvad kan man sige, en høj grad af politisk frihed at have. Det hænger også skarpt sammen med individualisme. Det er og bliver både individualistisk og kollektivistisk på en og samme tid at have direkte demokrati. Og også anarkisme. Ja, så er det lidt om det her med, at når samfundets autoritære systemer og strukturer bliver ophævet og erstattet med noget andet, som ikke er autoritært, så går den anarkistiske logik ud på, at man automatisk producerer flere anti-autoritære individer. Det er jo klart, at hvis man lever i et samfund, hvor der ikke er udbredt grad af, eller særlig udbredt grad af autoritet, og hvor autoritære strukturer og systemer i det hele taget er ophævet, så vil det ikke blive en del af individets verdensbillede. Det vil ikke blive en del af individets virkelighed, når individet vokser op i sådan et samfund. Individet vil blive anti-autoritært. Det vil sige, at individet vil ikke, for eksempel ikke have nogen intentioner om at gøre skade og være autoritær over for andre, og vil samtidig heller ikke finde sig i at blive undertrykt, fordi de ikke kender til at undertrykke sig selv. Så faktisk så er det sådan, at alle de ting, som der hører til anarkismen, arbejdsret og fælles overtagelse af store og mellemstore virksomheder, omfordeling af goderne, det regner man faktisk for i anarkismen at være så sociologisk en ideologi,
at det vil køre automatisk. Det skal ikke tvinges ned over hovedet på folk. Det vil simpelthen blive socialiseret til at gøre det helt automatisk. Men anarkismen, er det så ikke sådan noget gammeldags noget, når den er opstået i 1800-tallet? Nej, kapitalisme som system, det kom i slutningen af 1700-tallet. Det er det system, vi har i dag. Det er så godt nok, så har det jo fornyet sig på nogle områder, men alligevel, kapitalismen, den kommer fra 1700-tallet. Det system, vi har i dag, grundlæggende set, kommer fra 1700-tallet. Herefter kom socialismen som modsvar til kapitalismen. Det var et opgør med klassesamfundet og alle de her sådan ting. En omdefinition af liberales frihedsbegreb. Det var sådan noget, der skulle komme efter kapitalismen. Det vil sige, at den anarkistiske ideologi dermed både mere progressiv og revolutionerende end eksempelvis den anarkistiske kapitalisme. Selvom den anarkistiske kapitalisme som ideologi først opstod senere. Ja, vi både, altså, nu kommer vi til at sige, at vi er ikke længere anarkist, men anarkisterne, de er både de første og de nyeste på en og samme tid. Det er rent faktisk muligt i den her sammenhæng. Ja, det var så det. Vi ved jo, at det ikke var alles kamp mod alle. Det var ikke kaos. Det var heller ikke kapitalisme uden stat. Det er simpelthen, sjovt nok, socialisme uden stat, der er anarkiet. Det er anarkismen. Ja, så vil jeg tale lidt om Jordens frie ideologi, men jeg tænker, skal vi lige holde en lille pause? Tissepause. Ja, jeg skal lige sige, skal vi lige holde en lille pause? Velkommen tilbage. Og ja, Leonard på halv blus vil fortsætte. Lad os bare sige, at jeg har skrevet 2 manifester i bogen. Det ene, det er et anti-autoritært manifest, der hedder Den anarkistiske verdensanskuelse. Og det er sådan lidt det, som jeg har stået og snakket mest om indtil videre, bla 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 bla. Og så har jeg så skrevet det andet manifest, som vi lige får en lille bid af. Og det er et manifest, som handler meget omkring det, jeg kalder for Jordens frie ideologi. Det er en ideologi, jeg har lavet. Og selvom jeg egentlig ikke har nogen ideologi, så har jeg lavet en ideologi, som ligger så tættest op af det, som jeg vil kunne kalde en ideologi, jeg kan stå inden for. Det er sådan, det hænger sammen, faktisk. Nu skal jeg sige, lad os starte lidt ud med det her frihed. Jeg har snakket så meget om frihed på en eller anden måde, fordi det hænger jo sammen med frihed, det her fravær af autoritet, eller i hvert fald en menneskelse af autoritet. Magthavere og moralister, ja, de ønsker ikke at trukke en anden moral ned over hovedet end deres egen, men ønsker til gengæld selv at trække deres egen moral ned over hovedet på andre. Det er jo dobbeltmoralsk. Hvis vi tager sådan et diktatur herover, Nazi-Tyskland, og så har vi Sovjetunionen herover, og så har vi USA herover, den kalder sig lige USA et halvt diktatur i den her sammenhæng, ikke også? Det bare lige tilgive mig det, ikke? Så vil sige, at de her derovre, de vil gerne have ramt på dem her over, de her, de vil gerne have ramt på dem her, som vil gerne have ramt på dem her, som vil gerne have ramt på dem her, ikke også? De vil alle sammen have ramt på hinanden. Der er sådan et eller andet med, at jeg må gerne som diktator bestemme over en hel befolkning. Jeg må gerne diktere, hvad jeg synes skal være af love for det her land her, for andre mennesker. Men jeg vil ikke selv have, at der er nogen, der kommer og dikterer mig noget, vel da? Ergo er diktatoren dobbeltmoralsk. Diktatoren vil ikke selv gerne have trukket nogle andre ting ned over hovedet på sig, end det, som diktatoren selv vil. Nej, fordi det skal være lige netop de her ting, siger jeg jo, ikke også? Det er sådan lidt sådan, diktatoren er sådan, ikke? Det er jo, når jeg siger, at det skal være de her ting her, så skal det jo være de her ting her, ikke? Og så er der en, der kommer og siger, at det skal være nogle andre ting, vi skal have i diktatur. Nej, det skal være de her ting her, og så kommer de op og slås, ikke også? Og så er der en masse uskyldige mennesker, der dør i krig, ikke? Og det er jo sådan, det foregår, ikke? Her i verden. Så det er jo et argument for frihed. Det er, at individet skal have lov til ligesom at gøre, hvad det vil, så længe det ikke går ud over andre. Og diktatur, det går ud over andre. Ja, så vil jeg sige, bare lige for at være lidt drilsk. En diktator kan ikke svare på alle livets spørgsmål. Men alligevel, så tager diktatoren jo patent på dit liv. Diktatoren er en person, eller en gruppe,
der gerne vil diktere dig, hvad du skal med dit liv. Jeg skal nok lige bestemme, hvad du må og hvad du ikke må her, ikke? Men vedkommende kan jo ikke fortælle noget omkring svaret på alle livets store spørgsmål i det hele taget. Jamen, når vedkommende har taget patent på dit liv, må vedkommende nødvendigvis kunne svare på alt. Nå, ikke? Nå, det er så også et argument for frihed, synes jeg i hvert fald. Det er mit eget argument for frihed. Jeg synes det er meget godt, fordi hvis man tager patent på andre folks liv, så skal man altså også virkelig kunne alt, ikke? Altså fordi at du skal jo argumentere for, hvorfor at du skal kunne tage patent på det. Så den eneste, der kan tage patent på det, det er Gud, ikke også der, hvis vi skal sige sådan, hvis vi skal blive sådan lidt drilsk, ikke også der. Selvom jeg ikke tror på Gud. Men det er fint nok, hvis folk tror på Gud. Det er bare lige en lille sidebemærkning. Kan eliten svare på alt? Der er mange, der tror, at eliten er sådan en eller anden gruppe, der kan alt her i verden. Nej, det kan eliten godt nok ikke. Så vi tager et eksempel her. Økonomiske vismænd, som vi kalder dem for. Ja, det er helt fra 1970'erne til 2014, ikke? Helt fra 70'erne til 2014, der har de kun formået at ramme rigtigt de 5 ud af 179 prognoser vedrørende vækst. Det er eddermame pinligt. Så eliten, det er ikke sådan nogen, som der er kloge nok til at kunne svare på alt. Det er nogen, der er kloge nok til at være dumme nok til at ikke kunne svare på noget. Ikke også der? Sådan gør det alligevel. Ja. Sådan er det et langt stykke hen ad vejen. Og ramme rigtigt de 5 ud af 179 prognoser fra 1970'erne til 2014, så kan jeg altså ikke tage økonomiske tænketanks så seriøst igen, som man gerne vil have, at man skal gøre. Men vi lever jo i et samfund, hvor der er så meget autoritet, at man simpelthen sådan bare blindt tror på sådan autoritetstrohed, kan man sige. At det var en økonom, der sagde det der, så er det nok rigtigt, det går. Nej, det var det godt nok ikke. Det var godt nok nærmere sådan noget med, at jeg kan ikke lade være med at gentage det, jeg elsker det her. At fra 1970'erne til 2014, så ramte de kun rigtige 500 ud af 179 punkter. Rigtig godt lide, det kan jeg altså lidt. Ja, frihed og frigørelse som historisk udvikling. Det vil se som f.eks. videnskaben, opfindelser og kunst. Naturfilosofien, som var rigtig meget fremme, man faktisk kaldte det for videnskabens primitive stadie i middelalderens frie købstæder. Og vupti, da vi afskaffede kongen og adelen og overgik til kapitalisme, som er en lille bit smule mere frit end feudalisme, så fik vi den endelige videnskab. Det kan ses på videnskaben, det kan ses på opfindelser, det kan ses på kunsten, at i overgangen til friere samfund, og de samfund, der også har været frie i det hele taget, ikke kun overgang, men også i friere samfund, relativt frie samfund, der har der været mest historisk udvikling. Så frihed, det skal vi altså ikke kun det er ellers en stor del af det, at vi skal argumentere for frihed. At det her med, at individet skal have lov til ligesom selv at finde svaret på livets store spørgsmål og meningen med sit eget liv, så er frihed faktisk også noget, der rent videnskabeligt fører fremgang med sig. Så vi skal også bruge friheden til at skabe fremgang. Frihed og pragmatisme, ja, det er så meget, der lige er nødt til at krasse lidt i anarkismen. Det bliver jeg nødt til at ikke lade være. Det bliver jeg nødt til. Der er vi nødt til at sige, at vi har noget, der hedder den relative frihed, eller så, så kan vi få den relative ufrihed. Det er lidt yin og yang-agtigt. En lille smule yin og yang-agtigt, bortset fra, at jeg ikke tror på, at der skal være en eller anden balancegang. Det tror jeg ikke her. Men der er lidt yin og yang over den her med, at yin kan ikke eksistere uden yang, og yang kan ikke eksistere uden yin. Og det er faktisk lidt på samme måde, fordi man vil jo altid som menneske i en eller anden udstrækning være underlagt tvang. Altså, fællesskab er ikke noget, man kommer udenom. Og det er og bliver noget, som man som individ til tider må indordne sig i en eller anden udstrækning. Uanset hvor meget frihed man forsøger at implementere, så er der stadigvæk den her med, at der vil altid være en vis begrænsning af frihed. Så vil så vente om at sige, jamen kan vi så til gengæld skabe et samfund fuldstændig uden frihed til gengæld? Nej, det kan man heller ikke. Fordi selv i det mest brutale, autoritære og ufrie diktaturer, hvem er der fri? Det er eliten. Diktatoren er fri, eller relativt fri, i hvert fald langt friere end befolkningen, som der er undertrykt.
Så vi kan få den relative frihed, eller vi kan få den relative ufrihed. Og vælger vi den relative ufrihed, så går det lige så skævt, som det gjorde i historien hidtil. Men det er det, som der er. Man kan aldrig skabe et 110% frit samfund, eller et 110% ufrit samfund. Og jeg kan egentlig ikke lide at dele tingene op i procenter, men jeg er nødt til lige at simplificere det lidt. Så skal vi ikke bare sige, at hvis vi kan få 80-90% frihed, så er det fint nok. Ikke også? Autoritet og opdragelse til frihed. Ja, som jeg har snakket om i forbindelse med inspiration fra den anarkistiske pædagogik, jeg kun lige har været inde og berøre meget overfladisk, så kan man sige, at autoritet kan jo aldrig helt afskaffes. Altså det er sgu lidt nødvendigt med en lille smule autoritet over for børn. Det er det jo. Barnet er afhængig af, at der skal være en autoritet. Så derfor så må man sige, ja, anarkisme, ja, skal vi kalde det 99% anarkisme. Fordi ellers, hvis jeg skal gå helt ud til spidsen og helt ud spidsen af filosofien, så er anarki en ikke eksisterende tilstand. Men så kan man så sige, at der findes den politiske anarkisme, det politiske anarki. Ikke? Spørgsmål om staten i et historisk perspektiv, det var det, som jeg faktisk vi snakkede lidt omkring, fordi Kropotkin sagde det her med, at efter staten, der kommer døden. Ja. Og så siger anarkisterne så, at jeg skal bare lade sig afskaffe staten. Men der har jeg det sådan lidt, ja, det kunne man godt gøre, og så indsætte en federation. Men måske det også kunne være, at vi bare skulle have en mere demokratisk og decentraliseret stat. En langt friere stat end det, vi kender. Man kan jo sige, har vi haft mange demokratiske stater igennem tiden? Nej, det har vi ikke. Det vi kender, det er det demokratiske Athen. Og så demokratisk var det heller ikke vel der. Så vi kan lige så godt bare sige det, som det er. At anarkisterne måske lige giver dem en tak for meget, når det er, de siger for eksempel, at så skal vi bare afskaffe staten, fordi vi kan se, at staten sådan historisk nu befinder vi os altså i et historisk udviklingsforløb, hvor vi faktisk er begyndt at få noget, der nærmer sig, ikke helt godt nok, men nærmer sig demokratiske stater, ikke også? Mest muligt. Så i stedet så vil jeg så bare sige, ja, det kan da godt være, at døden er indtrukken med for staten historisk set, men de fleste stater har så også været diktaturstater, ikke? Monarki og alt muligt andet ligegyldigt lort, som vi har haft så meget af igennem historien. Ja. Hvordan opnås friheden? Så simpelt som jeg skærer det op her, er det i virkeligheden ikke. Det skal nærmest ses som sådan to poler af en art. Vi har noget, der hedder anarkistisk pacifisme, og så har vi noget, der hedder hard left. Er du tilhænger af anarkistisk pacifisme, så mener du, at du også skal udleve det at være for eksempel et anarkistisk inspireret menneske. Du skal være mere tolerant, end dine medmennesker skal være. Du skal i det hele taget udleve anarkiet i det her samfund, for også at være med til at forandre samfundet, være med til at forandre dine omgivelser, være med til ligesom at skabe en proces til, at der kan komme en revolution. Men da anarkisme jo ikke er tilhænger af vold, så betyder det faktisk også, at så kan man ikke have en voldelig revolution i den her sådan, sammenhæng her, fordi at det må du ikke, hvis du er anarkist. Du må ikke begå vold mod andre. Så derfor så, og hvis du så også skal udleve det i det eksisterende samfund, anarkiet mest muligt, så må du heller ikke lave en voldelig revolution. Men så siger hard left, jamen, vi er jo nødt til at huske på, at vi jo ikke er frigjort. Vi skal jo have anarkismen, eller det der minder om, fordi vi netop skal frigøre os. Det er jo fordi vi ikke er frigjort, at vi er sådan, som vi er. Vi er sådan lidt abeagtige, ikke også, der, som vi nu er en gang i dag, ikke også der. Det betyder sådan set egentlig bare, at jeg behøver ikke at gå op i økologi. Det gør jeg så godt nok selv personligt. Men hvis jeg nu var helt fuldstændig totalt over til det der sådan hard left der, hele vejen igennem, så vil jeg bare sige, jamen jeg kunne være et miljøsvin og stadigvæk tale for anarkiet, som taler mod klimakrisen. Hvorfor?
fordi vi skal over på den anden side. Vi skal over på et andet samfund, hvor vi skaber anarkistiske mennesker. Så her, i det her perspektiv, der kan du sagtens være et dumt svin. Også selvom at du har nogle gode holdninger. Og det kan du gøre uden at være dobbeltmoralsk. Og du kan også gå ind for en væbnet revolution. Jordens fri ideologi, ja. Det var det. Så må vi jo til det. Vi må til at forklare, at det faktisk er en ny måde at tænke ideologi på, som jeg har lavet. Det er ikke kun en ny ideologi, det er også en helt ny måde at tænke ideologi på, som jeg har lavet. Jeg har gjort det, at jeg har hævet mig lidt op over de traditionelle politiske ideologier, fordi jeg synes, at de er ofte gode til at vise én vej. For eksempel anarkismen, én vej, så er det bare anarkiet den vej der. Liberalisme, så går du bare den her vej der. Fascisme, så er det den her vej her. Kommunisme, den her vej. Og sådan kører det meget. Altså der er ofte én vej. Der er et samfund, der er en stat eller et samfund, der opsættes, og hvor du siger, det kan jeg stå inden for. Men hvad nu hvis, at menneskets natur er fleksibelt nok til at sige, at selvom at der skal være nogle fællesnævner, nogle bestemte ting eller elementer til stede, for at vi kan have et stabilt og retfærdigt samfund, at så har vi også den her sådan lidt fleksible natur, at vi måske faktisk kan forene os med at leve i forskellige systemer, der på nogle områder ikke minder om hinanden, og så på nogle andre områder har mange fællestræk. Så siger jeg så kan man jo godt have en politisk ideologi, eller en ny ideologi, der hedder Jordens fri ideologi, der, som jeg viser heroppe på slide, individualistisk socialøkologi, individualistisk økosocialisme, anarkismen og dens forskellige retninger, individualistisk økomarxisme. Det er de ting, jeg kan stå inden for. Det vil sige, at jeg kan stå inden for forskellige politiske systemer og forskellige politiske ideologier, der læner sig op af hinanden, har en lang række af fællestræk nok til, at de kan kædes sammen med menneskets natur. Og det, som man kan sige, ligesom jorden har lagt for, at sådan som vi mennesker skal leve mest muligt organisk. Og hvad er det for nogle elementer, der skal være til stede, før man kan sige, at det kan være jordens fri ideologi, og for at det kan være et harmonisk samfund, og et retfærdigt samfund, og et bæredygtigt samfund? Det er og bliver individualisme og frihed, social retfærdighed og lighed, antidiskrimination og international solidaritet, lokal inklusion, decentralt arbejderdemokrati, direkte demokrati og en grøn økonomi. Det er det, som de her sådan, forskellige politiske ideologier de forenes omkring, og det er de kerneværdier, der skal til, for man kan sige, at det er jordens fri ideologi. Så har jeg elementer fra en stat, en fristat. Det er for lige at vise, at der også er nogle ligheder og forskelle mellem anarkismen og så med det her system. Det her det er nogle få punkter, jeg har taget ud fra en af mine stater. Det er ikke engang en hel stat. Det er kun nogle punkter fra en stat. Lad os lige starte fra en ende af. Overtagelse af den grønne sektor decentralt. Så ser vi hele energisektoren, store jordarealer og kødindustrien, alt der har med det grønne at gøre, det skal bare være overtaget fuldstændig af folket. Og så skal det være udenom staten, decentralt, gennem direkte demokratisk styrede arbejderorganer. Og så må man sige, hvad kan vi så ellers gøre i forhold til virksomhederne? Jo, i alle virksomheder på over 50 mand, der skal der være én valgt koordinator af de decentrale arbejderorganer per valgt leder af kapitalisterne i virksomheden. Det vil sige, at magten bliver sådan lidt firkantet skåret op, 50-50. Og så har jeg nogle restriktioner, og så når jeg har noget, hvis 2/3 stemmer for i en virksomhed på over 50 individer, hvis 2/3 stemmer for, så kan de overtage virksomheden decentralt. Så bliver den overordnet til fælleseje i de decentrale arbejderorganer. Skal vi have noget omfordeling? Ja, det skal vi da. Hvad med noget omfordeling decentralt? Hvad med noget omfordeling uden om staten? Men hvor staten alligevel er med til at sikre, at der kan være en omfordeling.
Ja, det kunne man gøre via en gummiparagraf. Man kunne for eksempel sige, at de her arbejderorganer her, som der styres af folket selv, de skal selv kunne være med til at bestemme virksomhedsskatten. Skal vi kalde den for det? Sige for eksempel sådan noget igennem en gummiparagraf, der gør, at det er folket, der selv vælger, hvor mange penge, der skal tages for virksomheden. Det kan være, at man for eksempel siger, at alle virksomheder på over 500 medarbejdere, de skal betale 20% af deres nationale overskud. Og så alle virksomheder fra 200 til 500 medarbejdere, de skal betale 10%. Eller når vil vi i morgen gerne have 50%, eller vil vi have 80%? Ikke også det? Så det bliver sådan en gummiparagraf, som folk de selv kan vælge, hvor mange penge de vil tage overskud fra de store og mellemstore virksomheder. Ja, så skal vi jo også lidt ind på borgerne. Hvad skal vi sige til dem? Vi skal sige til dem, at udkastene til politikken, de skal udformes af politikerne, ja. Men de skal sendes til afstemning blandt befolkningen. Det vil sige så, at i modsætning til anarkismen, i anarkismen, der er det sådan, at folk de samles, og så stiller de op med nogle punkter, som de sammen kan være fælles om, og så kommer der en koordinator, der siger, er det det, jeg skal varetage? Ja, godt. Så er det det, jeg forhandler om, og så går de så videre til det, og så sendes det så til folket. Her, der har politikerne rent faktisk magten til at udforme politikken, men til gengæld så er det element til stede, at ja, det skal sendes til afstemning blandt befolkningen. Alt finansloven og hele dybden, det skal sendes til afstemning blandt befolkningen. Politiets ledelse vælges direkte lokalt af folket i stedet for af staten. Det synes jeg. Så har vi lidt mere, så er vi lidt mere styr på politiet, ikke? I stedet for at sige, ligesom anarkismen for eksempel gør, at lad os bare sige, at alle inden for politiet, også den almindelige politibetjent, skal være lidt demokratisk. Så siger jeg bare, at vi kan nok godt nøjes med bare at vælge politiledelsen selv, ikke også der? Lokalt. Ingen personbeskatning, det vil sige, at alle, der er til stede her i det her rum, der jeg ikke regner med, at der er nogen, der ejer en virksomhed på størrelse med Mærsk. Vi skal simpelthen betale 0% i skat i den her stat her. Alle os, der sidder herinde, betaler 0% i skat. Ja, så skal vi have en lang række af restriktioner i forhold til de valgte autoriteter og alle de demokratiske autoriteter. Der skal være vetoret og mistillidskvotum, sådan at man kan trække for eksempel en valgt repræsentant, en koordinator, tilbage før tid. Hvis vi nu siger, at der skal være valg hvert andet år, som jeg synes for eksempel, valg hvert andet år, hyppige valg, ikke? Men at der foretages et eller andet skummelt, som befolkningen ikke vil være med til, så kan de trække vedkommende direkte tilbage, inden valgperioden er omme. I stedet for, at vi skal vente med at vælge personen om 2 år genvælge. Rotationsprincippet, jamen et x antal år maks på magten, skal vi se 6 til 8 år, ellers så begynder man sådan lidt at sætte sig, ikke også, der magten begynder at sætte sig lidt, og man begynder at ligne lidt hinanden lidt for meget ind på borgerne og sådan noget. Jeg skulle lige sige, jeg vil lige tilføje arbejdsret. Der er arbejdsret i stater selvfølgelig. Hvor lignende idéer praktiseres? Ja, der er fabriksbesættelsen i Argentina, 2001 til nu. Der er nogle, der er over 200 besatte fabrikker i Argentina, og de styres direkte af lønarbejderne. Og det kører egentlig meget godt, og det har det gjort siden 2001. Så er der oprør med lokale enheder. Der var nogle lokale enheder med en utilfredse befolkning, der lavede et oprør i Bosnien i 2014. Så skete det så det, at det løb lidt ud i sandet. Men det er så, hvad der sker nogle gange med det her. Og så er der så syriske kurder, der også kæmper for lignende samfund, og har gjort det siden 2013-14 stykker. Så det er sådan set sådan stille og roligt på vej. De her sådan anarkistiske lignende idéer i nyere tid, de er sådan set egentlig på vej. Klimakrisen. Skal vi lige hurtigt have den? Fremtidens udfordringer. Ja. Nutiden. Nutiden, ja. Som også i høj grad rummer fremtidens udfordringer, ja. WWF har dokumenteret 52% af alle jordens vilddyr bliver udryddet gennem blot de sidste cirka 40 år. Storme, oversvømmelser, cykloner, tørke og så videre bliver kun kraftigere og hyppigere. Og Global Footprint Network, ja, de har sagt, at der er overtræk på jordens ressourcer, det skete i 2014. Så det ser rimelig skidt ud. Og så er der en økologisk krise i det hele taget. Der er også noget med slagtedyr, der ikke har de bedste forhold på jorden. Og så er der jo også klimaflygtninge.
Prekariatet, det er også en af fremtidens udfordringer. Hvad er prekariatet? Det er et klassisk segment. Det kan både være en, der kommer fra middelklassen, men det kan også være en, der kommer fra underklassen, der er ansat på midlertidige, kortvarige kontrakter. Hvad med et lille 9 måneders job? Hvad siger du til det? Sådan bliver fremtiden, ikke også der? Altså at vi skal sådan spurte og skøjte mellem det her sådan, arbejdsmarked og arbejdsløshedskasser og statslig overførsel og sort penge og alt sådan noget her, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Vi får ikke nogen kontanter jo. Nej, vi får jo ikke nogen kontanter. Nej, lige præcis. Og teknologiens overtagelse af jobs, jamen det er jo noget, som er en del af, I kender det jo godt. I tager ind i supermarkedet, bip, I behøver ikke kaste dagen længere ude i Føtex, vel da? Nej, fordi at der er sat de her maskiner op her. Og hvad er det sidste nye? Det sidste nye, det er selvkørende lastbiler. Ja, det kan da godt være, der sidder en chauffør bag lidt nu. Men hvad med fremtiden? Der kører de nok bare af sig selv, ikke også der? Og så det her sådan fleksible, som jeg ikke synes er så fleksibel igen, men på nogle områder fleksible arbejdsmarkeder. Det hele taget, det nykapitalistiske arbejdsmarked skaber den her prekarisering. En finsk rapport viser, at jobsene i Finland og USA, det ser ikke for godt ud i fremtiden. 2030, det vil sige inden 14 år, der er 33% af befolkningen sådan set egentlig i gåseøjne, økonomisk set overflødig i Finland på jobmæssigt set, og i USA er det op mod halvdelen. Så tro mig, prekariatet som klassesegment kommer til at fylde rigtig meget i befolkningen i fremtiden. Ja, skumle systemer. Der kommer nogle skumle systemer ind imellem. I fremtiden, der ser det ud til, at der kommer sådan noget lignende som sådan nogle en global elite særdomstol. Altså sådan noget som, at de lige pludselig synes, at de skal til alle de store, mellemstore virksomheder, eller multinationale giganter faktisk er det egentlig. Det er den, som de forhandler nu, ikke det? Jo, det er nemlig det. TTIP-aftalen, hvor det er, at det skal være sådan noget med, hvis det nu er, for eksempel ikke synes, staten synes, at man skal have lov til at producere smøger til børn i alle mulige fine farver, så kan de lægge sag an mod staterne for handelsbarriere, som vi kalder det for. Og ja, høringerne foregår bag lukkede døre, og der er ikke nogen appelmulighederne, og mange af de advokater og dommere, der har været der, erhvervsadvokaterne, de har flere gange arbejdet i flere tilfælde for de virksomheder, som de skal ud og forsvare. Så det er noget skubbelt noget, ikke også, det her, at de lige pludselig synes, at de skal være kompetente til også at blande sig sådan, i den grad i politik. Og fascisme, så har vi sådan noget som Svoboda og Gyld Daggry, der går med skrårammer, hylder diktatorer og hetser homoseksuelle og fagforeningsfolk og socialister og hvad de ellers gør, hader jøder og sådan noget, og muslimer. Det kommer der måske også noget af i fremtiden. Og nogen gør det. Hvad? Der er nogen gør det, som fortjener at blive her. Ja. De folk sker det med det kassar. Den brogede verden, som vi kan se et billede af her i naturen, så kan I godt se, at det er en lidt broget verden, vi lever i, ikke? Og det er det samme med politisk ideologi og lidt, vil jeg lige slutte af med at sige her afslutningsvis, at når man kigger på sådan noget som anarkismen, så efter den har fået bank, så har man kun mistet nogle få huller i sit cirkellag. Hvis vi ser det her sådan A her, der er det med en cirkel rundt om, det repræsenterer anarkismen, så er der nogle få huller nogle steder. Det er fordi, den lige har fået et par bank, ikke? Men i sin helhed, så kan man stadigvæk godt se, at der er en rød tråd, og det er den her sådan, anarkistiske logik og de her sådan, værdier. Hvorimod de andre ideologier, de ligger knust fuldstændig sammen hernede på bunden, ikke også? Altså, de slår fuldstændig i stykker for længst. Så man siger, at der findes ikke nogen perfekte ideologier, men der findes en ideologi, der hedder anarkismen, som er det, der er tættest på den virkelighedsopfattelse, som jeg har, og som jeg sådan set egentlig også synes ligger til grund for, hvordan verden bør organiseres, og hvad der er naturligt. Så det er en lidt broget verden med, at der er ingen ideologier, der er perfekte, men det skal jo ikke forhindre os i
og synes, at der er nogle ideologier, der læner sig tættere op af sandheden end andre. Altså den sandhed, der handler omkring samfundet, ikke sandheden om alt. Hvor kan den købes, den her bog her? Den kan købes på saxo.com, eller på mellemgård.dk, eller så kan man bestille den hjem gennem boghandlere, hvis der er. Jeg tror ikke, der er nogen boghandlere, der lige har bestilt den hjem umiddelbart, det ved jeg ikke noget om endnu, men ellers så kan man i hvert fald bestille den hjem gennem boghandleren, hvis man ikke køber den på nettet. Det var det. Spørgsmål? Skal vi lige klare. Ja, spørgsmål? Og jeg har ikke et spørgsmål, jeg har en anmærkning. Bemærkning. Nå, men det er, når du siger magtkorrumperer, ikke? Ja. Det er jo noget, jeg er blevet tudet ørerne fulde i alle de omgivelser, jeg har. Sige hvad? Altså, undskyld, jeg skal også noget dansk. Tudet ørerne fulde, det er en meget svært ord. Nå, magtkorrumperer, ja, okay. Ja, magtkorrumperer. Ja. Det gør det jo selvfølgelig, og det har jeg jo fået at vide i årtier gennem mange skoler og forskellige institutioner osv., så det er jo ikke noget nyt. Men når du siger magtkorrumperer, så kan jeg ikke lade være med at tænke på de gode eksempler på dem, der har haft magt. Og det var blandt andet vores afdøde Anker Jørgensen. Jeg synes netop, at han var det gode bevis for, at man godt kan have magt uden at blive korrumperet. Og jeg har også selv haft magt i flere retninger. Jeg har været leder, og jeg har haft penge osv. Og det, jeg har benyttet den magt til, det er der forhåbentlig til glæde for andre. Så egentlig skal man heller ikke dømme for hårdt i den retning, at magt korrumperer, fordi det kommer ind på, hvad slags magt du snakker om. Mm-hmm. Ikke? Hvad er magt egentlig så, ikke? Så jeg synes lige, man skal huske de gode eksempler. Det gør jeg sådan set også. Ja. Det der med det er, at som jeg sagde i forbindelse med præsentation, så er det, at 99% af befolkningen har tendens til at kunne blive. Jo, det er selvfølgelig rigtigt. Så er jeg måske en af de 1% i sammenhæng. Du må være mener. Det betyder vel ikke, at 99% er korrumperet. For jeg kender mange, der ikke er det, selvom de har magt. Ja. Eller også så er det i en eller anden grad, men som måske ikke er det i særlig stor grad. Nej, men magten kan jo også godt... altså, der er jo mange steder, hvor man kan misbruge magt, ikke? Altså også inden for de venstreorienterede, altså der har jeg jo været i flere sammenhænge, ikke, hvor jeg har fornemmet, at den, der havde talegaverne, havde magten. Ja, det er jo så fordi, at man så lever lidt i et autoritært samfund, der er baseret på konkurrence og sådan noget der, og så skal man så lidt ud på den anden side, og det er jo det også. Men det er jo det der med, at nu det er jo nok en diskussion, vi nok skal holde lukket. Det kan bare forlænge sig. Men det der med det er, at det handler også om, hvor meget magt man har. En, der er lærer, har jo ikke generelt ikke lige så meget magt som en, der er politiker, for eksempel. Eller som tilhører de tunge drenge fra erhvervslivet, for eksempel. Så det er jo klart, at det er jo længere man kommer op i, hvad skal man sige, skyerne, slørende tåger, jo mere ser man ligesom folk under sig som sådan nogle små prikker, ikke også der? Jeg vil jo nok sige mere, at magt er nok mere en udfordring, end det korrumperer. Fordi det er en udfordring til at benytte magten rigtigt, hvis man har den slags magt. Så skal man benytte den rigtigt til glæde. Ja. Ikke? Så der er jo to sider af den. Jo. Men faktisk så hænger det jo egentlig sammen. Fordi det er netop derfor, det er jo fordi, at den korrumperer, at det også er en udfordring. Jo, men den er en udfordring for dem, der har magten. Det er rigtigt, men hvis ikke de består opgaven, kan man sige, ja, så er det jo skidt, ikke? Det er jo nemlig det. Ja, men det er jo det. Der er jo fare inden for mange områder, så ikke? Så. Ja. Undskyld, jeg siger det. Problemet er jo, at de, som har magten, det er jo de, som er psykopater nærmest, som ikke har følelser, som ikke tænker på andre mennesker, men som tænker kun på penge og kontrol og magt. Og hvis man taler om 1% og siger, at 1% har magten over de 99, hvis de er psykopater, de som har magten, så... Ja, det er jo ikke en god grund, at være psykopater har magt. Nej, men der er mange ledere, som har psykopatiske træk, så det er ikke alle. Men man siger jo faktisk, at hvad det man siger, det er jo så ikke halvdelen af lederne. Det er jo lige ved at sige halvdelen af lederne, men sådan er det ikke. Men halvdelen af psykopater
har jeg hørt. Mere eller mindre. Alle psykopater har magt. Det er ved mange vi mennesker. ikke noget om. Altså det kan man jo forstå på en måde, hvis man driver et firma, så skal jo firmaet gå i overskud, og så er man jo nødt til at fyre nogle mennesker, man er nødvendigt, og sådan, altså man er nok nødt til at lade tiden gå fra mennesker.